Folk siger tit til mig, hvad skal vi gøre, når vi er særligt sensitive for at beskytte os? Hvad skal vi gøre? Og ved I hvad? Der er utrolig mange ting, man kan gøre. Og jeg vil også nævne inden foredraget slut, hvordan man kan arbejde med også alle de der fysiske ting, og hvordan man kan tænke en praksis for selvomsorg, som er et meget vigtigt begreb for mig også. En praksis for selvomsorg, det er alle de her mange forskellige ting, man kan gøre, både fysisk, psykisk, socialt og spirituelt også, hvis man er til det, for at passe godt på sig selv. Og det er vigtigt, når man er sensitiv, at man laver en rituel praksis for selvomsorg, så man faktisk i virkeligheden bygger sin selvomsorg op som et eller andet væsentlig problemformulering i ens liv. Ikke? Vi har så mange problemformuleringer omkring, jamen, hvem skal jeg være, hvordan skal jeg arbejde, hvor mange penge skal jeg tjene, hvem skal jeg være gift med, hvor mange børn skal jeg have. Alle mulige følelsesmæssige ting, vi er optaget af, og praktiske ting, vi er optaget af, men det vi burde være allermest optaget af som sensitive, det er den overordnede problemformulering. Hvordan opbygger jeg en praksis for selvomsorg? Og den indeholder også noget arbejde med sig selv indvendigt fra, men der indeholder selvfølgelig også nogle andre ting, man kan gøre. Jeg siger altid til folk, den allerbedste beskyttelse, du overhovedet kan lave, som særligt sensitiv, sådan så du får bragt din sensitivitet i balance, så det ikke længere handler om noget, der hele tiden er smertefuldt og svært, det er at arbejde med din selvkærlighed. Og det at arbejde med sin selvkærlighed, det er jo, for mig er det et større begreb end selvværd. Det er et større begreb, fordi det er sådan en stor rummelig størrelse, der handler om følelsesmæssig bevidsthed, kende sit indre landskab, kende sin smertekrop. Fordi så kan vi bedre adskille os fra de andre. Vores problem er jo, vi kan ikke finde ud af, hvor vi selv slutter, og hvor de andre starter. Fordi vi får så mange indtryk, og vi skal bearbejde de andres energier osv. Så det er så godt at vide i hvert fald, hvor vi selv ligesom slutter, og hvor de andre starter. Så det er et godt stykke arbejde, det er indvendigt arbejde. Selvkærligheden, det er den følelsesmæssige bevidsthed. Det er sgu også at tale ordentligt til sig selv. Det er alt det der med de selvbebrejdelser med, jeg kan ikke, og utilstrækkelighed, og jeg så, og man er usikker, fordi man har det der søgende hjerte som sensitiv. Man er ikke skråsikker på noget. Det er ikke enkelt bare, ja, hvad du har gjort. Man har den der bestandthed, som folk, der ikke er så sensitive, har. Så en meget nænsom kærlig holdning til sig selv. Overbærende holdning. Herre Gud, det er okay. Fortæl gode historier. Jeg siger altid, have en indre forsvarsadvokat. Fortæl gode historier om dig selv. Du kan altid reformulere enhver historie og sige, okay, det klarede jeg ikke så godt, det klarede jeg ikke så optimalt, som jeg gerne ville. Men det er okay, fordi så var der måske nogle mennesker, der, hvis nu lige skulle sådan finde på noget lige, så var der nogle mennesker, der så, jamen, man kan da godt gå ud med et budskab, selvom man er pisse nervøs, ikke? Så herregud, pyt det være med det. Altså, og det har for eksempel taget mig mange år ikke at være for selvkritisk, og det er klart, når man er meget selvkritisk, så går kritik jo meget længere ind og forstyrrer den der følsomhed, og det er ikke, at det fjerner sensitiviteten at være selvkærlig, fordi det er jo ikke noget, der skal fjernes, men det kan lindre nogle af de negative effekter af sensitivitet. Og det er jo det, vi er optaget af. Det er jo ikke at holde op med at være vidunderligt sensitiv, det er bare at fjerne de negative effekter af vores sensitivitet. Så de gode selvfortællinger. Jeg har udviklet en metode i min klinik, som jeg kalder symbolhaven, en indre rejse mod selvkærlighed. Og det, den egentlig handler om, det er noget med at gå ind og skabe sig sit eget indre rum. I mit tilfælde, den måde jeg arbejder på, det er noget med at lave en have. En have, fordi haven repræsenterer det her indre, vidunderlige rum, der er vores eget, og det er jo den have, vi skal ind i. Symbolhaven. En indre have. Så når jeg har folk i arbejde med symbolhave, så rejser vi sammen ind i vedkommendes egen indre have og finder vedkommendes egne ressourcer og finder nogle vidunderlige individuelle symboler på de enkelte personers ressourcer. Fordi det er så vigtigt at gå ind og lære sine ressourcer at kende. Vi går ind og anfægter alle negative ladede selvfortællinger. Vi kan også lave noget healing, noget transformation på nogle af de her problematikker, men den der symbolhave, det er vores indre rum, fordi som særligt sensitiv har vi jo meget tilbøjeligt til altid at ryge ud i de andres perspektiv. Det er jo det. I hvert fald mange af os, og det kan godt være, at der er nogen, der sidder og tænker, jamen jeg føler mig sensitiv, men jeg kan ikke genkende lige det, og selvfølgelig er vi jo lige så individuelle som alle andre. Men nu er det jo bare sådan nogle hovedtræk. Mange sensitive siger, at det der bliver deres problem, det er, når de nu mærker alt det derude i de andre,
når de nu mærker alt det, der kommer ind, og alle de andres følelser og behov, hvordan kan man så lade være med at tage ansvar for det? Hvordan holder man op med at føle sig egoistisk, når man så tager vare på sine egne behov i situationerne? Hvordan får man løst problemet imellem mig og de andres følelser, behov, interesser, mine følelser, behov og interesser? Hvordan holder man op med at tage et overansvar for det, der sker ude i de andre? Fordi man kan jo mærke så meget, så det giver også mange gange det her, at ekstrasensitive mennesker har en høj etik og en meget stor social samvittighed. Det er jo også utroligt smukt. Vi skal jo ikke overproblematisere det. Det, der kan være problemet nogle gange, det er, alt hvad der hedder samvittighed og skyld, og følelse af ansvarlighed i forhold til de andre, det ligger på det, som jeg kalder moralens domæne. Det er moralens domæne. Og moralens domæne er jo altså lidt modsvar, lidt følelsernes domæne. Så de indvendige følelsesmæssige behov, de kan altså godt nogle gange lide meget under, at man bliver for meget i sin moral, fordi man hele tiden føler, at man skal være det gode menneske, fordi man mærker alt det her, og så føler man, at man skal tage ansvar for det. Så sensitive mennesker har meget brug for at trække sig hjem i deres egen have, og arbejde med at blive hjemme i sine egne behov også. Så det er jo også et stort stykke arbejde. Vi har jo det her meget modtagelige nervesystem. Det hænger og blafrer. Så ofte så mærker særligt sensitive, at de hurtigt bliver opredet i deres nervesystem med sanseindtryk og hvad kan man sige, lyde og andre menneskers bøvl.